Vi er endnu en gang taget ud i Aarhus gader, for det er blevet tid til at finde ud af, hvad der er tamt og hvad der er fedt. Velkommen til Kitsch eller Kikset. Kitsch eller Kikset? Anorakken har været på mode af flere omgange siden 1970'erne. Men hvordan ser det ud i dag? Meget cool. Om vinteren, om efteråret. Den er inde? Ja, altså ved du hvad, hvis det er koldt i vejret, eller hvis du bare synes, at anorakken er fed, så kan man godt pulle det off. Man får også credit ved Eskimoerne. Jamen, den går hele vejen rundt. Eskimoer og katedralskolen, hele banden. Anorakker generelt er rigtig seje. Hvorfor? Jeg synes bare, de er nice. Jeg kan godt lide dem. Så det holder simpelthen? Det holder. 100%. Den kunne godt, men det er sådan... Ja. Den er sådan halv, ikke? Lommen foran, den tror jeg giver lidt sådan et image om, at man har lidt af hvert. Man holder på noget. Jamen, det er sådan, du ved, det er lidt ligesom sådan en kængurupunkt, hvor man kan have en unge, ikke? Og det signalerer ligesom til damerne, at det er altså en verdensmand. Lavalampen var den must på et hvert børneværelse i 1990'erne. Men hvad synes folk om den i 2013? Jeg synes, den er meget cool. Den er meget cool. Vil du selv have en? Det vil jeg nok ikke. Det er nok mest de små børn, tror jeg. Ej, det er så last year. Det er kikset. Er det kun last year? Ja, det er måske nogle flere år siden, ja. Altså, det er jo bad boy. Det er jo hård hardstyle og fest hele natten. Den rykker altså også min verden, synes jeg, fordi... Altså, jeg tænker bare, hvordan kan det lade sig gøre? Ja, det er sådan lidt ligesom frimærkesamlingen, tror jeg. Det kan godt blive lidt kedeligt i længden, måske. Men når den så er varmet op, ikke? Altså når du så viser hende de dyre frimærker, de helt gamle, så er det bare godt. Det er det sgu. Det skulle bare for ulækkert. Det er for klamt nu. Det er sgu kikset. Det er noget lort. Dagens sidste ting er en af grundstenene i Practical Jokes. Pruttepuden. Vi husker ikke pruttepuden for en realistisk prut. Vi husker den jo som... Men er den kikset, eller er den kitsch? Det er det fedeste, der findes. Det er den fedeste opfindelse nogensinde. Hvad? Det holder ikke? Niks, det holder ikke. Men pruttepuden er egentlig meget smart, fordi at så kommer man ligesom hurtigt over den der barriere, du ved, hvor det sådan er akavet med pigen. Det der har jeg nogensinde prøvet første gang, jeres kæreste pruttede foran jer, og det var virkelig akavet. Ja. Den barriere kommer man jo lynhurtigt forbi med sådan en basse her. Ja, det er bumpen. Okay, ja. Og den holder stadig i dag? Ja, det gør den i hvert fald, og den holder langt ud i fremtiden også. Du skal ikke være bange for at prutte foran mig. Jeg kan tage det. Nej, jeg synes nok, den er lidt skæg. Det synes jeg sgu. Man kan godt lave en prank ud af det. Ja. Stadigvæk. Det er da stadig sjovt. Jeg synes personligt, at prutter i sig selv er mere trendy. Det er jo den fedeste prank, du kan lave jo. Altså, alle bliver pinligt berørt, når de lige sidder på sådan en der. Puden, det er jo sådan... Det er jo lidt ligesom at tage anabole steroider ned i fitness og sådan noget. Det er for fyren, der ikke tror, han kan klare det selv. Ja. Ikke? Altså, han tror ikke helt på egne evner. Altså, men den holder? Ja, selvfølgelig holder den. Ja. Altså, til nybegynderen. Fyren, der måske ikke helt tror på, at hans fjert er god nok til damen. Så holder den. Altså, så er det selvfølgelig løsningen, man skal tage. Vi har kigget i gemmerne og kan konstatere, at de forskellige ting deler vandene. Men generelt lader det til, at fortidens guld stadig holder i dag. Kitsch eller Kikset?